især på djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Gud Fader, den almindelige, himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn og herre, som er undfanget i Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til livs, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, den hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv, vil du døbes på denne tro. Rejser man nu, indtil kan selv døbe dig i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Jesu Kristi far, som nu har genfødt dig med vand og med helligånd, og skænket syndernes forladelse, en styrke